Hej. Jeg vil læse det op, præsten læste til min mosters konfirmation. En ting. Min moster, hun døde af kræft. Hun blev 48 år. Og her kommer den. Og hun hed Jane. Jane ynkede ikke sig selv, da hun hørte, hun skulle dø. Det var ikke tårer eller klager, der kom fra hende. Hun var rolig og fattede. Hun lavede heller ikke en masse planer for, hvad der skulle ske her i kirken i dag. Men én ting ville hun gerne, og det var, at hendes kiste måtte blive båret ud til danse med drengen. Sang Kære lille søster. Det vil naturligvis blive. Sangen er skrevet til et elsket menneske, en lille søster, som nu ikke er blandt os mere. En elsket søster som Jane, en pige med en styrke, som vi måske ikke helt forstod, før det var for sent, og hun var væk. I næst sidste vers står der sådan: det lille lys du tændte varmer stadig her. Og sådan er jeg sikker på, at det er for alle jer, der kendte og holdt af Jane. Hun tændte et lys, som stadig varmer. Jesus siger sådan i det stykke i det nye testamente, som vi kalder bjergprædiken, at vi er verdenslys, ikke noget med, at vi bør være det, eller at vi skal øve os i at være det, men vi er verdenslys. Men vi ved jo også godt, at nogen er bedre til at være verdenslys end andre. Og det underlige er, at selvom Jane har været et meget prøvet menneske i de sidste år, hvor kræften blev en del af hendes liv, så var det blot som om hendes lys brændte mere strålende og klart for jer andre. For aldrig nogensinde satte hun sig selv først. Altid var det dig, Peter, familie og venner, der kom først. Og hvor kunne hun lyse? Der skulle ske noget. Da hun var lille, var der træer, der skulle klatres i, og sjove lege skulle leges. Og så blev der håndbold og fodbold. Det blev en stor passion. I søster fulgtes ad til det meste, og I blev alle 5 i søskenflokke så tæt sammenknyttet. Og fuld af sjove, skøre, skægge idéer var hun. Var der ikke rigtig gang i festen, skulle Jane nok sørge for det. Blev det. Og utallige er det sko, der har mistet en hæl på den konto. For ben kom op, og hælen blev knoldet i bordet, og så skulle der gang i det hele. Så kom Jane op på bordet, og der blev danset og sunget. Og Jane sørger for at improvisere piknikture på græsplænen med fjernsyn stille ind på OL eller flag og hæppende på taget af hendes lysthus, når familien kører forbi på Viborgvej på vej til ferie. Og en havemand i Tyrkiet glemmer nok aldrig, da Jane fik Peter til at glemme haveslangen sammen, og havemanden kiggede efter ind i slangen, hvad der var galt, hvorefter Jane fik Peter til at straks at give slip. Alt det festlige fortsatte, selvom Jane også kendte til at have det svært. Der var et barn, der aldrig kom. Det var svært for hende, for hun holdt så meget af børn. Men hun valgte at vende det til noget positivt for at børn, hun kendte og holdte af, for nevøer og niecer, der fik et fristed hos Jane. Og i Fjelder fandt hun et sted, hvor der blev plads til ture i naturen langs stranden sammen med Gullit, ture med stilhed og eftertænksomhed. Huset Fjelder blev hendes elskede hvilested, hvor roen indfandt sig. Selvom hun også der var en arbejdshest og holdt sommer hos Fine. I har haft så utrolig mange glæder sammen, Peter. Så mange interesser og glæde har I delt. Også med jeres mange rejser, I kunne give hinanden rum og frihed. Mens Jane arbejdede på Grundfos, var hun så optaget af hendes arbejde, og hun skelnede ikke til klokken. Og her i sidste år, hvor hun ikke længere kunne arbejde, ville hun også gerne afsted til banko eller på besøg hos sine mange venner og hos familie. Og samtidig fyldte dit arbejde også, men I forstod at give hinanden plads og støtte hinanden, så I kan udfordre jer bedst muligt. Og jeg har jo nok også været med til at holde modet op på Jane, selv her i vinter, hvor det blev tydeligere og tydeligere, hvilken vej de måtte gå med hende. Jane blev ved med at opsøge venner, familie og oplevelser. Hun blev ved med at sætte andre før sig selv.
bag boller til en, der trængte til en opmuntring, skyldte til sin søster. Jane blev ved med at lyse. Hun varmede jer med sit humør og sine bemærkninger, hendes nærvær og kærlighed. Og nu sidder I med sådan en stor sorg, så stor en smerte, vi kan næsten ikke rumme det. Hvorfor skal så et ung menneske dø? Hvorfor kan en pige med så meget livsmod ikke få lov at leve? Hvorfor? Hvorfor skal I, Jan, forældre, søskende, nevøer, venner, du, Peter, hvorfor skal I overlades til sorgen? Vi kan råbe i smerte, men jeg ved også, at vi aldrig får noget svar. Vi får ikke nogen mening serveret på et sølvfad, men vi får noget andet, og det er Guds ord til os om, at når vores lys slukkes, så er det lys, der brændte endnu stærkere, og det lys, der har brændt for os siden den påskemorgen, da et par sørgende kvinder gik ud til grav og fandt den tom. Det var Jesus grav. Den var tom, fordi han var opstået fra de døde. Der var ingenting derinde andet end nogle lige klæder, og så et håb, der lygtede ud fra graven, lyste ud af graven. Et lysende håb om, at vi også skal opstå fra de døde. Det lys brænder nu, og det kan ikke slukkes. Lyset har nu lys for Jane og ført hende gennem tid og rum til Guds have, til paradis. Jane er ikke længere hos jer. Jeres lod i tilværelsen bliver nu, at hun ikke længere ville være en del af jeres liv. Det er smerteligt, det er tungt, men mit ønske for jer ville være, at I ville kunne finde en styrke i troen på, at Jane ikke er alene. Hun er ikke overladt til sig selv, men hun er nu hos Gud i paradis, blandt de engle, hun allerede her på jorden holder så meget af. Og må I finde styrke i troen på, at Jesus vil samle alle vi, der er døbt til at høre ham, sådan at vi også må leve evigt sammen med ham og med dem, der er gået forud for os. Og må Gud lægge armen om jer og give jer trøst og styrke, og må han hjælpe jer til, at I ville kunne trøste ved hinanden og styrke hinanden, og altid ville have Jane hos jer på en anden måde. End før. Men mindre tanker, de sjove oplevelser, de gode samtaler, hendes varme og lys, det ville I have med jer, og det ville finde sin helt egen særlig plads i jeres hjerte. Jane er nu i Guds gode hænder, badet i hans evige lys. Gud frelser, være med jer. Gud frelser, være med Jane. Amen. Tak fordi I gad at høre på mig. Hej.